Vi ved alle, at global fattigdom er et stort problem. Hvad mange ikke ved, er, at manglende uddannelse er en af hovedårsagerne til global fattigdom. Vi bringer en nyskabende løsning, forbedrer uddannelsen i ulande og bekæmper global fattigdom. Enhver løsning kræver en platform. Vores platform er Holt Global Case Challenge, hvor vi skal fremlægge vores løsning for en globale leder, såsom USA's tidligere præsident Bill Clinton og Nobelfredsprisvinder Muhammad Yunus. Vi har udviklet en model, som sikrer et samarbejde mellem regeringen, industrien og lokalsamfundet i et uland. Modellen er universel og kan derfor implementeres i mange ulande. Sidst, men ikke mindst, så er vores løsning økonomisk bæredygtig. Holdet bag er... Hi, my name is Victor. I'm from Romania. And I am the team captain and binding force of the team. Hej, jeg hedder Jan. Jeg er iværksætteren på holdet. Jeg hedder Mia, jeg er holdets perfektionist. Hi, my name is Rajiv, and I'm the innovative and creative force in the team. Jeg hedder Nevlas, jeg er analytikeren og den strukturerede på holdet. Tror du på vores projekt, så kan du være med. Hjælp os og spred budskabet.